Copyright Persepolis Village.com. Jdi. Tu. Tu. Ahoj. Hi. Hi. On. Hen. Hen. Ona. Hun. Hun. To. Ty. Ty. Tento, tento. Tene, tenul. Tene, tene. Ten, ten. Ten, ten. Ten, ten. My. Vy. Vy. Oni. Ty. Ty. Dobré ráno. Komon. Komon. Dobrý den. Koudej. Koudej. Dobrý večer. Koaften. Koaften. Dobrou noc. Gunet. Gunet. Ahoj. Favil. Favil. Prosím, nemáš zač. Tak, du er velkommen. Tak, du er velkommen. Děkuju. Tak skal du have. Tak skal du have. Ano. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Ne. Ingen. Ingen. Dobrý. Godt. Godt. Špatný. Dårligt. Dårligt. Mr. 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 Hr. Mr. Hr. Žena, paní. Kvinde, Mrs. Kvinde, Mrs. Mladá dáma, slečno. Unge dame, frøken. Unge dame, frøken. Chci. Jeg vil have. Jeg vil have. Nechci. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Kde? Hvor? Hvor? Kde je? Hvor er? Hvor er? Kde je toaleta? Hvor er toilettet? Hvor er toilettet? Jak moc? Hvor meget? Hvor meget? Kolik to bude stát? Hvor meget koster det? Hvor meget koster det? Hodiny, hodiny. Ur, KL. Ur, KL. Jaký čas? Hvad tid? Hvad tid? V kolik? Hvad tid? Hvad tid? Máš to? Du har det. Du har det. Máte? Har du. Har du. Chápu. Jeg forstår. Jeg forstår. Já tomu nerozumím. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Rozumíš? Forstår du. Forstår du. To je. Det er. Det er. Copyright Persepolis Village.com. Dva pozdravy. Vær hilset. Vær hilset. Ahoj. Hej. Hej. Jak to jde? Hvordan går det? Hvordan går det? Co je nového? Hvad er nyt? Hvad er nyt? Co se děje? Hvad sker der? Hvad sker der? Domov. Hjem. Hjem. Dámy a pánové, děkuji, že jste přišli. Mine damer og herrer, tak fordi I kom. Mine damer og herrer, tak fordi I kom. Jak je všechno? Hvordan er alting? Hvordan er alting? Dlouho jsme se neviděli. Lang tid siden. Lang tid siden. Už je to dlouho. Det er længe siden. Det er længe siden. Už je to nějaký čas. Det er længe siden. Det er længe siden. Jaký je život? Hvordan er livet? Hvordan er livet? Jak se máš? Hvordan er din dag? Hvordan er din dag? Už je to dávno. Det er for lang tid siden. Det er for lang tid siden. Jak dlouho to bylo? Hvor lang tid er der gået? Hvor lang tid er der gået? Je mi potěšením, že vás poznávám. Det er en fornøjelse at møde dig. Det er en fornøjelse at møde dig. Je vždy potěšením vás vidět. Det er altid en fornøjelse at se dig. Det er altid en fornøjelse at se dig. Kopit. At købe. At købe.
Mohu vám představit svého bratra a sestru? Moje præsentere min bror og søster. Dobrý večer. God aften. God aften. Co se děje? Hvad sker der? Hvad sker der? Šťastné svátky. God ferie. God ferie. Jsi v pořádku? Er du okay? Er du okay? Veselé Vánoce. Glædelig jul. Glædelig jul. Kde ses schovával? Hvor har du gemt dig? Hvor har du gemt dig? Šťastný nový rok. Godt nytår. Godt nytår. Jaká je tvá noc? Hvordan er din nat? Hvordan er din nat? Co jsi celé ty roky dělal? Hvad har du lavet i alle disse år? Hvad har du lavet i alle disse år? Kdy jsme se viděli naposledy? Hvornår har vi sidst set hinanden? Hvornår har vi sidst set hinanden? Jsou to věky, co jsem tě viděl. Det er evigheder siden jeg har set dig. Det er evigheder siden jeg har set dig. Jak se věci mají od té doby, co jsem tě viděl naposledy? Hvordan er det gået siden jeg så dig sidst? Hvordan er det gået siden jeg så dig sidst? Co jsi dělal? Hvad har du lavet? Hvad har du lavet? Jak se máš? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Jsi v pořádku? Er du okay? Er du okay? Jak se k vám život choval? Hvordan har livet behandlet dig? Hvordan har livet behandlet dig? Omlouvám se. Undskyld. Undskyld. Promiňte. Undskyld mig. Undskyld mig. Uvidíme se později. Vi ses senere. Vi ses senere. Jak se jmenuješ? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Copyright Persepolis Village.com. Rád vás poznávám. Det glæder mig at møde dig. Det glæder mig at møde dig. Jak se máš? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Jak se vede? Hvordan går det? Hvordan går det? Nemáš zač? Selv tak. Selv tak. Je dobré tě vidět. Det er godt at se dig. Det er godt at se dig. Jak se směl? Hvordan har du haft det? Hvordan har du haft det? Rád vás poznávám. Dejligt at møde dig. Dejligt at møde dig. Dobře, děkuji, a ty? Fint tak. Og dig. Fint tak. Og dig. Dobrý den vám přeji. God dag til dig. God dag til dig. Vstupte, dveře jsou otevřené. Kom in, døren er åben. Kom in. Døren er åben. Moje žena se jmenuje Zhaila. Min kones navn er Sheila. Min kones navn er Sheila. Hledal jsem tě. Jeg har let efter dig. Jeg har let efter dig. Dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Earl. Tillad mig at introducere mig selv. Mit navn er Earl. Tillad mig at introducere mig selv. Mit navn er Earl. Doufám, že jste si víkend užili. Jeg håber, du har nytt din weekend. Jeg håber, du har nytt din weekend. Je skvělé, že vás slyším. Det er dejligt at høre fra dig. Det er dejligt at høre fra dig. Doufám, že máte skvělý den. Jeg håber, du får en god dag. Jeg håber, du får en god dag. Děkuji za vaši pomoc. Tak for din hjælp. Tak for din hjælp. Vlak. Tog. Tog. Vlak. Toget. Toget. Vlaky. Togene. Togene. Automobil. Bilen. Bilen. Automobil. En bil. En bil. Taxik. Taxaen. Taxaen.
Taxi. In taxe. In taxe. Taxíky. Taxen. Taxen. Loď, loď. Båten, skibet. Båten, skibet. Loď, loď. In båd, et skib. In båd, et skib. Letadlo. Flyvemaskino. Flyvemaskin. Letadlo. Et fly. Et fly. Autobus. Bussen. Bussen. Autobusová zastávka. Busstoppestedet. Busstoppestedet. Autobusová zastávka. Et busstoppested. Et busstoppested. Lístek, mapa. Billetten, kortet. Billetten, kortet. Vstupenka. En billet. En billet. Lístky. Billetterne. Billetterne. Lístek zbavit. En billet at slippe af med. En billet at slippe af med. Okénko na vstupenky. Billetlugen. Billetlugen. Pokladna. Billetkontoret. Billetkontoret. Letiště. Lufthavnen. Lufthavnen. Copyright Persepolis Village.com. Let. Flyet. Flyet. Spojení. Forbindelsen. Forbindelsen. Spojení. Forbindelserne. Forbindelserne. Spojení. En forbindelse. En forbindelse. Toalety. Toaletterne. Toaletterne. Brána. Porten. Porten. Železnice. Jernbanen. Jernbanen. Nádraží. Togstationen. Togstationen. Nástupiště. Platformen. Platformen. Jaká platforma? Hvilken platform? Hvilken platform? Která trať? Hvilket spor? Hvilket spor? Jaký vlakový vůz? Hvilken togvogn? Hvilken togvogn? Kde je vlakové nádraží? Hvor er togstationen? Hvor er togstationen? Kde jsou prosím záchody? Hvor er toaletterne? Tak. Hvor er toaletterne? Tak. Na nádraží, prosím. Til togstationen, tak. Til togstationen, tak. Na letiště, prosím. Til lufthavnen, tak. Til lufthavnen, tak. Chtěl bych. Jeg kunne godt tænke mig. Jeg kunne godt tænke mig. Chtěl bych taxi. Jeg vil gerne have en taxa. Jeg vil gerne have en taxa. Chtěl bych jízdenku na cestování. Jeg vil gerne have en rejsebillet. Jeg vil gerne have en rejsebillet. Vstupenka do. En billet til. En billet til. Vlak do Madridu. Toget til Madrid. Toget til Madrid. Vlak z Madridu. Toget fra Madrid. Toget fra Madrid. Vlak z Madridu do Paříže. Toget fra Madrid til Paris. Toget fra Madrid til Paris. Za prvé. First. First. První třída. Første klasse. Første klasse. Druhá třída. Anden klasse. Anden klasse. Jednosměrná jízdenka. En enkelt billet. En enkelt billet. Zpáteční jízdenka. En returbillet. En returbillet. Zákaz kouření, zákaz kouření. Ingen ryger, ingen ryger. Ingen ryger, ingen ryger. V kolik odjíždí vlak? Hvornår kører toget? Hvornår kører toget? V kolik přijede vlak? Hvornår kommer toget? Hvornår kommer toget? Kde je autobus do Mnichova? Hvor går bussen til München? Hvor går bussen til München? Které číslo? Hvilket nummer? Hvilket nummer? Které sedadlo? Hvilket sæde?
Hvilket sæde? Sedadlo číslo 5. Plads nummer 5. Plads nummer 5. Lístek na rezervaci místa. Plads reservationsbilletten. Plads reservationsbilletten. Jízdní řád, jízdní řád. Tidsplanen, tidsplanen. Tidsplan, tidsplan. První vlak. Det første tog. Det første tog. Druhý vlak. Det andet tog. Det andet tog. Copyright Persepolis Village.com. Pět. Poslední vlak. Ty sidste tog. Ty sidste tog. Peníze. Peng. Pengene. Euro. Euroen. Euroen. Banka. Banken. Banken. Kde je banka? Hvor er banken? Hvor er banken? Měna. Valutaen. Valutaen. Mince. Mynterne. Mynterne. Ta malá změna. Ten lille ændring. Den lille ændring. Změnit, vyměnit. At ændre, at bytte. At ændre, at bytte. Směnárna. Pengeudveksling. Pengeudveksling. Směnárně. Vekselkontoret. Vekselkontoret. Chtěl bych vyměnit nějaké peníze. Jeg vil gerne veksle nogle penge. Jeg vil gerne veksle nogle penge. Koupit. At købe. At købe. Chtěl bych si koupit euro. Jeg vil gerne købe euro. Jeg vil gerne købe euro. Směnný kurs. Valutakursen. Valutakursen. Jaký je směnný kurs? Hvad er valutakursen? Hvad er valutakursen? Bankovka. En pengeseddel. En pengeseddel. Skontrolovat. Checken. Checken. Cestovat. At rejse. At rejse. Cestovní check. En rejsecheck. En rejsecheck. Úvěr. Krediten. Krediten. Kreditní karta. Et kreditkort. Et kreditkort. Bankomat. Bankomat. Pengeautomaten, pengeautomaten. Pengeautomaten, pengeautomaten. Hotel. Hotellet. Hotellet. Mládežnická ubytovna. Vandrehjemmet. Vandrehjemmet. Pokoj. Rummet. Rummet. Lepší pokoj. Et bedre værelse. Et bedre værelse. Chtěl bych lepší pokoj. Jeg vil gerne have et bedre værelse. Jeg vil gerne have et bedre værelse. Koupelna. Badeværelset. Badeværelset. Skoupelnou. Med badeværelse. Med badeværelse. Bez koupelny. Uden badeværelse. Uden badeværelse. Sprcha. Et bad. Et bad. Umyvadlo. Håndvasken. Håndvasken. Chtěl bych pokoj s koupelnou. Jeg vil gerne have et værelse med badeværelse. Jeg vil gerne have et værelse med badeværelse. Asprcha. Og et brusebad. Og et brusebad. Kolik to bude stát? Hvor meget koster det? Hvor meget koster det? Drahý. Dyrt. Dyrt. Velmi drahý. Meget dyr. Meget dyr. Příliš mnoho. For meget. For meget. Copyright Persepolis Village.com. Je to příliš drahé. Det er for dyrt. Det er for dyrt. Levný. Billig. Billig. Levnější. Billigere. Billigere. Máte levnější pokoj? Har du et billigere værelse? Har du et billigere værelse?
Máte klíč. Har du nøglen. Har du nøglen. Týden. Ugen. Ugen. Za týden. Per uge. Per uge. Za noc. Per nat. Per nat. Klimatizace. Air condition. Air condition. Žádné volné místo, plno. Ingen ledig plads, fuld. Ingen ledig plads, fuld. Volné místo, pokoj volný. Ledig plads, værelse fri. Ledig plads, værelse fri. Funguje to. Det virker. Det virker. To nefunguje. Det virker ikke. Det virker ikke. Sprcha je rozbitá. Bruseren er gået i stykker. Bruseren er gået i stykker. Rezervovat. At reservere. At reservere. Chtěl bych provést rezervaci. Jeg vil gerne reservere. Jeg vil gerne reservere. Voda. Vand. Vandet. Dovolte mi představit Erla, mého manžela. Tillad mig at præsentere Erl, min mand. Tillad mig at præsentere Erl, min mand. Pití vody. Drikker vand. Drikker vand. Zavazadla. Bagagen. Bagagen. Moje zavazadla. Min bagage. Min bagage. Kufr. Kufferten. Kufferten. Kufry. Kufferterne. Kufferterne. Můj kufr. Min kuffert. Min kuffert. Moje kufry. Mine kufferter. Mine kufferter. Tento kufr. Denne kuffert. Denne kuffert. Den kufr. Den kuffert. Den kuffert. Ten tam. Den der. Den der. Den tamhle. Den derover. Den derover. Tento lístek. Denne billet. Denne billet. Batoh. Rygsækken. Rygsækken. Kontrola zavazadel. Bagagekontrollen. Bagagekontrollen. Klíč. Nøglen. Nøglen. Skrinka. Skabet. Skabet. Železnice. Jernbanen. Jernbanen. Město. Byen. Byen. Město, malé město. Byen, den lille by. Byen, den lille by. Vesnice. Byen. Byen. Mapa. Et kort. Et kort. Copyright Persepolis Village.com. Sedm. Otevřeno. Open. Open. Zavřeno. Lukket. Lukket. Cestovní pas. Passet. Passet. Kniha jízdenek. Biletbogen. Biletbogen. Policie. Politiet. Politiet. Policista. Politibetjenten. Politibetjenten. Centrum města. Bymidten. Bymidten. Staré město, staré město. Den gamle by, den gamle by. Den gamle by, den gamle by. Doprava. Til højre. Til højre. Doleva. Til venstre. Til venstre. Zahněte doprava. Drej til højre. Drej til højre. Otočte se doleva. Drej til venstre. Drej til venstre. Přímo vpřed. Lige ud. Lige ud. Der rauha. Hjørnet. Hjørnet. Za rohem. Rundt om hjørnet. Rundt om hjørnet. Ulice. Gaden. Gaden. Strana. Siden. Siden. Druhá strana. Den anden side. Den anden side. Na druhou stranu ulice. Den anden side af gaden. Den anden side af gaden. Konec ulice. Inden af gaden. Inden af gaden. Do banky. Til banken. Til banken. Tady. Her. Her. Tam. Der. Der. Tamhle.
Derovre. Derovre. U. Nærved. Nærved. Blízko. Tæt på. Tæt på. Blízko rohu. Nærhjørnet. Nærhjørnet. Daleko. Langt. Langt. Daleko. Langt væk. Langt væk. Daleko odtud. Langt herfra. Langt herfra. Adresa. Adressen. Adressen. Tuto adresu. Denne adresse. Denne adresse. Vedle. Ved siden af. Ved siden af. Pokud jde o, dokud. Så vidt, indtil. Så vidt, indtil. Až do banky. Så langt som til banken. Så langt som til banken. Až do rohu. Så langt som til hjørnet. Så langt som til hjørnet. Nakonec ulice. Til enden af gaden. Til enden af gaden. Čísla. Tal. Tal. Nula. Nul. Nul. Copyright. Persepolis. Village.com. Osm, dva. To. Two. Tři. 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 Čtyři. Fyra. Fyra. Pět. Fem. Fem. Šest. Six. Six. Sedm. Sju. Sju. Osm. Ode. Ode. Devět. Ni. Ni. Deset. Tí. Tí. Jedenáct. Elve. Elve. Dvanáct. Tol. Tol. Třináct. Tretten. Tretten. Čtrnáct. Fjorten. Fjorten. Patnáct. Femten. Femten. Šestnáct. Seisten. Seisten. Sedmnáct. Sytten. Sytten. Osmnáct. Atten. Atten. Devatenáct. Nitten. Nitten. Dvacet. Tjue. Tjue. Velká čísla. Stortal. Stortal. Dvacet. Tjue. Tjue. Dvacet jedna. Enogtyve. Enogtyve. Dvacet dva. Toogtyve. Toogtyve. 30. 30. 30. 31. 31. 31. 32. 32. 32. 33. 33. 33. 40. 40. 40. 41. 41. 41. 50. 50. 50. 60. 60. 60. 70. 70. 70. 80. 80. 80. 90. 90. 90. 100. 100. 100. Velmi velká čísla. Meget store tal. Meget store tal. 101. 101. 101. 102. 102. 102. 115. 115. 115. Copyright Persepolis Village.com. Devět, 220. 220. 220. 300. 300. 300. 400. 400. 400. 500. 500. 500. 600. 600. 600. 700. 700.
700. 800. 800. 800. 900. 900. 900. 1000. 1000. 1000. 1100. 1100. 1100. 1200. 1200. 1200. 1500. 1500. 1500. 10 000. 10. 10. 100 000. 100. 100. Milion. 1 million. 1 million. Stůl. Bord. Bord. Osoba. Person. Personen. Pro kolik osob? For hvor mange personer? For hvor mange personer? Chtěl bych stůl pro druhý. Jeg vil gerne have et bord til to. Jeg vil gerne have et bord til en. Chtěl bych tento stůl. Jeg vil gerne have dette bord. Jeg vil gerne have dette bord. Ten bych tam chtěl. Jeg vil gerne have den derovre. Jeg vil gerne have den derovre. Další stůl. Endnu et bord. Endnu et bord. Máte jiný stůl? Har du et andet bord? Har du et andet bord? Okno. Vinduet. Vinduet. Poblíž okna. Nær vinduet. Nær vinduet. Menu, prosím. Menuen, tak. Menuen, tak. Účet, prosím. Regningen, tak. Regningen, tak. Zahrnuta. Inkluderet. Inkluderet. Je služba zahrnuta? Er tjenesten inkluderet? Er tjenesten inkluderet? Polévka. Suppen. Suppen. Salat. Salaten. Salaten. Předkrm. En appetitvækker. En appetitvækker. Dessert. Desserten. Desserten. Nápoj. Drikken. Drikken. Číšník. Tjeneren. Tjeneren. Servírka. Servitrisen. Servitrisen. Zavolat číšníka. At ringe til en tjener. At ringe til en tjener. Zavolat číšníka nebo servírku. At ringe til en tjener eller servitrise. At ringe til en tjener eller servitrise. Platit. At betale. At betale. Copyright Persepolis Village.com. Deset. Dvě kávy, prosím. Two kaffe, tak. Two kaffe, tak. Dáte si dessert? Vil du have en dessert? Vil du have en dessert? Kolik to stojí? Hvor meget koster dette? Hvor meget koster dette? Toto. Den nul. Denne. Tento. Den der. Den der. Den tamhle. Den derover. Den derover. Tyto zde. Disse her. Disse her. Ti tam. Dem der. Dem der. Ti tamhle. Dem derover. Dem derover. Velký. Stor. Stor. Větší. Større. Større. Největší. Den største. Den største. Malý. Lille. Lille. Menší. Mindre. Mindre. Nejmenší. Den mindste. Den mindste. Takhle. Sådan her. Sådan her. Takhle, ale větší. Sådan her, men større. Sådan her, men større. Lepší. Bedre. Bedre. Drahý. Dyrt. Dyrt. Dražší. Dyrere. Dyrere. Levnější. Billigere. Billigere. Příliš drahé. For dyrt. For dyrt. Levný. Billig. Billig. Něco. Noget. Noget. Chtěl bych něco levnějšího.
Jeg vil gerne have noget billigere. Jeg vil gerne have noget billigere. Něco takového bych chtěl. Jeg kunne godt tænke mig sådan noget. Jeg kunne godt tænke mig sådan noget. Hledám. Jeg leder efter. Jeg leder efter. Ne, takhle ne. Nej, ikke sådan. Nej, ikke sådan. Mnohokrát děkuji. Mange tak. Mange tak. Nemáš zač. Selv tak. Selv tak. Moment. Øjeblikket. Øjeblikket. Den. Dagen. Dagen. Tiden. Ugen. Ugen. Měsíc. Måneden. Måneden. Rok. Året. Året. Dnes. I dag. I dag. Zítra. I morgen. I morgen. Včera. I går. I går. Nyní. Nu. Nu. Copyright Persepolis Village.com. Jedenáct.